Hallo, det er Kom Gator sammen med Alien. Og velkommen til Roblox High School 2, hvor vi begge to håber, at jeg er stadig med det, hvor jeg snakker lige. Ja, okay, så spiser jeg. Nu har jeg glemt, hvad jeg kom til. Ja, lad os spise. Bare sig noget med, jeg håber, at jeres dag var lige så fed, som min var, og smidtelig hud. Jeg vil gerne have en frokost, tak. Jeg skal have en tak. Lunch lady. Hvad har du valgt? Jeg har taget en taco. En taco? Okay. Tag den der julekage der, det er lige dig. Tag den der. Yes, julekage. Jeg har købt en burger og en sodavand. Du har lige sagt, at mit ikke var sundt, og så tager du bare sådan en kæmpe burger og en sodavand. Har du set, hvor meget grønt der er i den her taco, mand? Har du set, hvor meget grønt der er i den her taco? Det er dressing. Det er dressing. Sidder vi ved de seje spor lige nu? Det tror jeg nok, vi gør. Vi sidder ved Majo og Martinus. Eller Martinus sidder i hvert fald derovre. Så skal vi spise pænt. Vi spiser pænt. Prøv at tage. Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Nom. Nom, nom, nom. Hvad sker der for Caitlin derovre, mand? Hun har maske på. Har hun SARS eller sådan noget? Hvad fejler hun? Prøv at se SARS, der ryger ud af dig. Nu er du også SARS på. Ej, nej, nej, jeg har SARS nu. Ej, hvad sker der? Caitlin. Hvorfor sidder vi ved det bordet? Jeg sætter mig her. Jeg ved ikke. Jeg sætter mig ned til ham her. Der kommer ild ud af hovedbom. Jamen det her, det er Ryan. Åh, Ryan. Oh, Ryan, lad os lige... Han hedder Ryan. Ryan, ja. Ryan. Hvad står der? Fire DJ Skelet, eller hvad? Det hedder, eller hvad? Nom, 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 nom. Jeg tænker, at Ryan, han er sådan en, der vil sætte pris på en dans, er han ikke? Det tror jeg, han er. Prøv at se, Ryan, han er helt vild. Lad os vise hele skolen, hvordan man danser, mand. Total High School Musical, det her. Jeg danser en anden dans. Jeg spiste ind min burger. What? Der er en, der kører motorcykel herinde. Hvad? Det må man lede med, ikke? Jeg tror ikke, at ham der Ryan var imponeret, desværre. Hva? Ryan var ikke imponeret. Nej, jeg går over og danser for hendes SARS der. Ej, kom Kien. Prøv at se her. Ja. Hende her, hun spyder ild her. Det gjorde hun lige før. Spyder hun ild? Ja, prøv at se, mand. Skolen her. Hvad sker der i YouTube Cube Kawaii? Hvor har du set? Man kan få ketchup her. Hvor er du henne? Det er i midten. Nå ja. Skal jeg også have. Ketchup er muligt. Skal også have. Jeg drejer lige noget mere af det her. Hvad har vi? Vi må snart have noget frokost. Hvor lang tid frokost har vi? Ja, det ved jeg ikke. Alt for lang tid, spørg mig. Det er den der cola, der giver mig SARS. Nej. Nu køber jeg også lige noget, så lad os se. Det vil jeg også have, så. Hvis du kigger op i højre hjørne, ikke også selv? Hvad for en karakter har du så lige nu? C+. Det er flot 7-tal. Kom Kien, han er en 12'er-student. Det vil jeg bare sige. What? Han er A+. Hvem har du bestukket? Det var fordi, vi havde matematik før, ikke også? Og Alien stank til matematik. Jeg stank ikke til matematik! Det lagget! Du var så dårlig. Der er nogen, der vil invitere til min klub. Hvad er det? Ja, jeg vil også med i klub. Nu er den væk. Hvad er en klub? Nu er invitationen væk. De fandt ud af, at du var for klog. De blev bange, så de inviterede en anden. Nu stopper du. Prøv lige at slappe af 2 sekunder. Vi skal finde det der kunstting. Der er en pool hernede, El! Jeg elsker yeah. En pool. Hvorfor er det sådan en pool? Jeg skal bruge den her 200 meter vifte. 200 meter? Prøv lige at se mig. Kom nu. Hop nu i. Sådan der, mand. Kom, Kien. Du har glemt dine badevinger. Du har glemt mine badevinger. Ja. Du må ikke løbe. Du må ikke løbe i en pool. Du må ikke løbe i poolen. Hallo, vi skal snart have kunst. Jeg er helt vildt god til kunst. Jeg er livvagt, du ved godt. Jo. Så jeg siger, alle med blå bånd op ad vandet. Og vi skal til kunst nu. Kunst? Er det sådan noget... Jeg skal være forrest her. Jeg skal også sidde ved dig her. Jeg skal se, hvad du tegner. Okay. Kunst du starter nu. Du skal da ikke male efter mig. Det skal jeg heller ikke, så får jeg C plus jo. Nej, fordi det her, det er bare godt. Nu er der ikke lag, det er jo. Det er mega godt. Ja, der var meget galt før, når du ikke kunne regne. Okay. Altså, okay, hvad skal vi nu? Match each of the 3 paintings shown to. What? Click on the skal tiles to change.
Jeg er forvirret. Create your painting here. Match this painting. What? Hvad? Åh, det er så lang tid, det er. Jeg troede måske, det var sådan en hyggelig team. Det er der overhovedet ikke. Det er bare der overhovedet ikke. Ej, det kunne jeg godt lige have lavet på en anden måde, det her. Alien, han er ikke imponeret. Jeg gør det. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Jeg er helt vildt dårlig til det. Er du lige så god, som da vi spillede det der sådans, Survivor der? Der var jeg rigtig god. Jeg har gjort det! Ej, det er godt. Kom, Kim. Ja, du var sikkert allerede færdig, før jeg var. Jeg er ikke færdig. Har du det? Sådan, mand! C plus studerer det derovre. Sådan der! Jeg fik plus 0 time bonus. What? Jeg er ikke fan af den her kampagne. Du er helt vildt dårlig til at gå i skole. Jeg er lige blevet færdig med skolen. Jeg skal ikke i skole igen. Langt om længe. Jeg gør det altid det her. Jeg er helt vildt god til det her. Ja, det er også 100 år siden, du har gået i skole her, ikke? Du er sulten. Sådan. Du trænger til at gå i skole. Plus 24 time bonus. 24 time bonus. Så kan man bare læne sig til... Når man er færdig før de andre i skolen, så kan man bare læne sig tilbage. Sådan rigtig overlænt. Kig rundt. Nå. Du er ikke færdig endnu med at tegne dine tændstiks, mand. Ja. Det er fint. Jeg er mega god til det her. Jeg er ikke fan af det her. Jeg vil hellere male et eller andet. En ananas, for eksempel. Det kan du ikke. Er du overhovedet ikke færdig nu? Jo, jeg fik plus 16 bonus. Nå. Ikke så meget, jo. Nej. Ikke så meget. Men lidt har vel også ret, ikke? Nej, den der var forkert, den der. Nej. Den skal være blå. Man ved bare, når Kina er koncentreret. Jeg har gjort det. Så snakker han ikke særlig meget. Nej, hvad? Jeg hører. Hvad sagde du? Sagde noget til mig. Præcis. Aldrig har han været så stille før, altså. Det er helt utroligt. Jeg har gjort det igen. Jeg har gjort det igen. Seriøst, hvis der er karakter i det her fag, så er det edder med dårlig stil. Det her, det er ikke et fag. Selvfølgelig er der karakter. Du går ikke i skole for ikke at få karakter. Det er ikke et fag. Det er bare ikke et fag, det her. Altså, hvis du gerne vil ind på jurastudiet, så skulle du være god til at male. Det ved alle. Jeg behøver slet ikke tage de timer her. Jeg kan sagtens male. Altså, Kokain Official 12. Ej, Elin fik også 12. Ja, selvfølgelig. A+, mand. Hvad har du så i samlet karakter nu? B+. Du kan snart være med til at lege med de store her. Yeah, A+. Hov, dans! Det er lige Alien. Det er helt vildt god til. Ja, dans! Det er også vigtigt. Det er også vigtigt, hvis man skal læse jura. Det er en meget veldansende. El, kan du huske det her? Kan du huske, hvad der skete herinde? Hvor du regnede forkert 6 gange i træk. Jeg regnede ikke forkert, det laggede. Jo. Du fik sådan en, du fik C+ for at bare møde op og skrive dit navn right på papir. Jamen altså. Det er computer lab. Seriøst, hvis det var sådan i virkeligheden, så skulle jeg da gå der med i skole, mand. Så bare kunne skrive sit navn. Så det er ikke, altså så består, så får man plus, så får man 2. Hvis du skriver stav dit navn rigtigt, så får man 2. Er det ikke sådan der? Okay, noget. After school you can take the school bus, but there will be outside. We'll go around the houses and then then go into # and around the stores. Vi kan tage skolebussen, når vi er færdige. Jeg synes, ham der principal, Dr. Diamond King 123, han lyder en lille smule mystisk. Lugter lidt væk af, han laver forskellige ting. Vi skal danse til. Hallo, Martinus! Find dit eget sted, mand. Hvorfor har han en motorcykel, ham der? Jeg ved det ikke. Martinus, gå nu med dig, mand. Det er mig, der står her. Nej. Jeg danser. Jeg er klar. Har jeg bestået nu? Martinus, find din egen måtte. Nå, han har din trøje på. Han er fan. Ja, jeg kan finde sin egen måtte, mand. Jeg prøver at skubbe ham. Sådan, okay. Du gør dance to the rhythm. Press the correct buttons with the correct timing as the notes pass over them. Det er Guitar Hero, det her, mand. Åh, nej. Cool. Ja, det er muligvis ikke noget, som Alien kommer til at brillere i det her. Nej, det hedder vel ikke det. Jeg kan tilvist lave baglandsalvotaler. Kan du det? Ja. Nej, hvad? Ej, det er sindssygt dårligt til det her. Det er jeg med mig ikke. Jeg er god til. Hvordan kan der være så stor sværdsforskel blive her? Hvad er det for en dans, vi overhovedet danser? Altså, der er overhovedet ikke noget om danser gør det her.
Jeg har lige besluttet mig for, at jeg ikke vil være advokat. Så jeg behøver ikke dans. Du skal være god til det, hvis du skal være advokat. Jamen, jeg vil ikke være advokat alligevel. Det skal du. Jeg siger det bare. Kan jeg ikke bare være dommer i stedet for? Ej, hvor går det stærkt nu. Jeg dumper den her. Det gør jeg med også. Jeg troede, du var helt vildt god. Jeg troede, du var en dansende advokat. Jeg får ikke plus i den her, tror jeg. Hvornår er vi færdige med den her? Jeg er træt af den. Jeg er heller ikke umiddelbart fan. Ja, prøv at se, hvordan jeg bare nailer det her, mand. Hvis jeg lige trykker på den rigtige knap, altså. Der er nogle af de andre, der er helt vildt gode til det. Jamen, jeg holder ikke op med de andre. Jeg har travlt med mit eget her. Sådan der, mand. Jeg er sikker på, at jeg får et stort fedt D eller sådan noget. Og du siger ikke, der er flere, vel? Det håber jeg så egentlig, ikke. What? Jeg kan ikke gøre det værende, det der. Complete the dance routine. Jeg fik et D. Jeg fik et B. Nej, jeg har gået en karakter ned nu. Nu jeg er B minus. Har du bare B nu? Nej, du er ikke særlig god. Kom, jeg, nej, jeg har A nu. Jeg har ikke A plus. Jeg har kun A. Ej. Nu kommer jeg hjem uden at være... nej, så bliver min far sur. Ja. Skolebus leaving soon. Okay, vi skal finde skolebussen. Sig mig, er det bare ham der... Er det bare hans minivan, der holder ud foran, eller hvad? Jeg ved det ikke, men vi skal finde den. Hvordan kommer man ud? Jeg ved det ikke, mand. Det skal du vide. Okay, jeg, der er en... jeg prøvede, da der var den der brændeøvelse, ikke også? Der ville du ikke løbe ud, og så blev vi fanget i ildebranden. Jeg prøver bare at følge efter folk lige nu. School bus leaving the school... Skoledepotet. Hvor er skoledepotet hen? det er vores første skoledag. Kom nu med et kort, eller... der er en dør her. Hvor er der en dør? Sådan, så kom jeg ned under. Er det det, vi skal? Jeg ved ikke. Jeg kom ned under. Jeg følger efter en med kaninører og meget maskeret. Jeg er også nede nu. Der er auditoriet. Ja. Okay. Der er poolen. Ja, gymnasium. Så er der nogle dør herovre. jeg kom ud. Jeg vil også til. Det er jeg kørt den der, ud. Eller hvad? Hvad? Jeg tror, han har kørt fra os, mand. Er skolebussen kørt? Sindssygt dårlig. Det kører du, mand. What? Vent. Stop. Hey, hvor er skolebussen? Stop skolebussen. Den er herovre. Okay. Okay, vi løber efter den. Hallo. Den kører du. Nej. Stop. Ja. Jeg indhenter den lige 100p. Det gør jeg også, måske. Det gør jeg bare overhovedet ikke. Jo, se det. Det er en blind vej, El. Det er en blind vej. Vi har den nu, El. Jeg er indhentet, der kan give en. Stop! Åbn den dør, det. Hvad sker der? Luk os ind. Okay, jeg stiller mig bare her. Jeg er inde. Kom du ind? Jamen, du kom du ind? Hvad skulle du trykke E? Jeg prøver at trykke E. Der sker ingenting. Jeg gik længere ned på siden af bussen, og så kom der sådan en frem. Der var den. Se der! Ja. El, vi skal rundt på fedt, fedt, mander. Hvor er brorbenen her? Ja. Hvorfor kører den? Der er jo en, der... Ham på motorcyklen. Han kører ind foran. Ham er der, men ikke nogen, der kan lide. Det er rygeren igen. Det er rygeren igen. Ildskelettet. Forfærdeligt. Jeg er ikke sikker på, at det der skolebus kører så godt. Ej, min dænke! Ej, rygeren. Se nu der! Hvor var det godt, vi indhentede skolebussen. Nej. Skal vi kan så vi bare sidde der? Vi vender på dig. Ja. Lærer dig, siger, hvad vi skal gøre. Report, Ryan. Sådan. Report, Ryan. Report for abuse. Hvad sker der, Ryan? Vi kan ikke komme ud. Så kan vi reporte ham noget sted? Jeg vil reporte ham nu. Og report der. Choose one. Ryan, hvor er han henne? Det her vejskelet. Han, sådan der. Cheating, exploiting. Han ødelagde bussen. Destroyed our magical bus ride. Sådan der. Submit. Så er han reportet. Ja. Vil du ikke køre mig stadig før, mand? Hvor er du hen? Jeg er bag på skolebussen. Fedt, mand. Har en bil. Sådan det.
Ja, ja. Se, nu ødelægger jeg rytten igen derop. Jeg vil også være ødelægge den. Dø, skolbus, dø! Oh. Se, det er en sinds. Jeg kan godt lide din bil her, Kamkin. Du går lidt efter det rustne look her. Jeg synes, det er fedt. Ja, det er selv, der har været pubæg på den. Ah, ja. Der er pubæg over det hele på den. Det ved jeg. Vi skal have noget federe tøj. Alle de seje børn griner af os. Vi skal have noget federe tøj. Det kan godt være, de griner af dig, men de griner ikke af mig. Åh, hvad er det for noget? Griner også af dig. Select okay, hvad for en er mest manga? Mr. Mudman. Eller mest manga? Ja. Jeg skal besøge Mr. Mudman. Jeg skal... Han har et muligt stof her, det kan jeg mærke. Åh, der er en fed butik der. Hvad skal jeg have? Hvor sej skal jeg være? Jeg har kun 5 Robux, det er ingenting. Hvordan får jeg det der? Skal man have den der? Men kom, Kine, vi køber det, og så kan vi kun tage det på, inden, hvis vi laver vores avatar om. What? Skal vi lave vores avatar om? Ja, for det, der stod, når vi købte, så kom, det blev tilføjet til vores Roblox-konto. Ah, men fedt. Det finder jeg jo aldrig. Jeg kan ikke huske, hvad det hed nu. Nej, jeg købte en fin bamsedragt. Jeg havde købt noget mega fedt, der jeg ikke kan finde nu. Ja, det ved du hvad? Det kan vi ikke tage på. Jeg ser sig ud nu. Jeg går ud for de butikker der. Jeg venter i bilen nu. Jeg kommer også ud nu. Tror jeg. Sådan der. Sindssygt godt lavet. Sådan. Også mig. Hey, hey. Du har da fået noget. Du fik der på. Hvordan fik du det på? Jeg gik ind og ændrede min avatar. Hvorhen? Ude i højre side, der er et ikon, der hedder avatar. What? Men jeg kunne ikke finde det, jeg havde købt, fordi der er alt det, man har, det er der. Og det skal jeg også have, mand. Jeg tror, jeg skulle helt ud af spillet, mand. Nej, simpelthen. Umuligt at have med at gøre ham, Elien. Overhovedet ikke. Altså, hvor er den der, jeg har købt den, kom gen? Det ved jeg ikke, jeg kunne ikke finde den. Kom nu, Al, vi kører, inden Martinus starter din plads her. Ja. Jeg er der næsten. Kom nu, næsten. Mand. Jeg er der næsten. Martinus starter din plads. Han bliver den nye el. Så kom, jeg kommer nu, kom King. Okay. Kom nu. Klart. Okay. Okay. Jeg kommer nu. Så, jeg trykker unlock car. Skyt den. Yeah. Super. Køb Martinus over. Nej. Åh, ja, ja. Sådan. Det er jeg med dig. Vi har gjort det. Jeg er ingen der, hvor vi var henne. El, jeg ved, hvor vi skal hen nu. Hvor skal vi hen? Jeg har fundet ud af, hvor vi skal. Bare rolig. Bare rolig. Kom King har dig. Okay, fedt nok. Jeg har fundet et sejt sted. Ja. Jeg er fan. Præcis. Prøv at se, hvad der kommer til at være her. Kan du se, hvad det er? Det ligner... et vandland. Er det en kæmpe legeplads, det der? Det er faktisk et vandland. Er det vand? Det er et vandland! Ja. Nice! Ja, det skal vi ind på. Party er klart wet. Rektoren har inviteret... Det lyder som... Meget... Er du taget til fest? Jeg er taget til fest. Rektoren holder fest. Så kan... Ej, du ved det. Op. Vi var jo lige i Vandland. Seriøst, jeg er i Vandlandet. Jeg siger det bare. Hov, der er rent faktisk nu på arbejde. Jeg er til rektor fest, man. Hvad for noget? Wendy er på arbejde inde i Vandlandet. Der skal jeg da købe noget. Wendy? Ej, jeg skal da købe en burger, mens jeg rent faktisk bruger den her. Jeg danser. Rektoren holder vild fest. Martinus... Oh, man kan use DJ stand. Ja, det koster penge. Det har vi slet ikke penge til. Vi har slet ikke penge til at use DJ-stagen. Kan jeg få, en drink? Friends. Kan jeg få en drink? Ja, jeg må godt have min hjelm på indenfor. Welcome to Club Red. Can I get a job here? Sure. I have to look at the job listing. Okay. Jeg er helt vild med hende deres hår. Use the potion machine to create potions. Potions? What? Hvor er rektoren henne? Yeah, what? What potion do you want to create? Det ved jeg ikke. Den der? Der er optaget her. Click and hold the potion, then start checking. Nu ryster vi. Hvad? Skal man arbejde derfor for at få lov til det? Jeg vil have et arbejde. Giv mig et arbejde. Sådan. Jeg ved ikke helt, hvem der skal have den der, men jeg tager den. Jeg drikker den. Kan jeg drikke? Sådan der. Potion crafter, det er lige mig. De skal have dem. Jeg skal have den her med fire. Recipe for dragon fire potion. Jeg gjorde det. Men du kan se dem ude på gulvet, hvad de gerne vil have. De har bestilt potions.
Jeg er ligeglad, hvad de vil have. Jeg vil have den her. Det er også. Jeg er da også lige den. Jeg vil bare blive en pose. Jeg sætter mig herovre. Jeg vil være træt. Jeg vil hjem. Jeg vil hjem og sove. Jeg vil hjem og sove. Pause. Jo, Kim, hvor er du henne? Jeg har noget. Jeg er på vej hjem og sove. Jeg er på vej hjem for at sove. Social Friends Tailboard. Jeg ved ikke, hvordan jeg kører på den der bus her. Sådan. You cannot drive the school bus. Damn it. Nej, min potion forsvandt. No! Men hvor er mit hus henne? Jeg har lige spawnet et hus. House. House. Load house. Create new house. Ah, ude godt hjemme bedst. Hvor er der skønt indrettet her. Teleport to house. Ej, det ligner et lille skur, det her. Jamen, det er okay, Harry Potter huset. Det er bare, du går ind i det, så bliver det kæmpe stort. Fedt, mand. Elsker jeg købe det der hus uden toilet house. Og uden seng og det hele. En white player. Den mandige el. Hvor er han hen? Hvor er den dumme ellen? Gør det bare sådan her. Teleport til Comgeen. Sådan. Goddag, Comgeen. Nice. Hvad sker der? Velkommen til mit hus. Hvad så, mand? Her vi hænger ud. Har vi ikke noget stof i dit house? Place item. Det er måske der, vi shopper. Åh, shop. Gems. Passes. Jeg har en narter stof. Sådan. Sådan. Place items. Oh, advertise her. Sådan der. Så kan jeg lave min mand færdig. Fede mander. Jeg har placeret huset. Jeg har indrettet huset nu. Jeg er faktisk lige i gang med at ordne mit avatar, inden jeg skal i skole, fordi jeg skal være en af de populære i skolen, nemlig. Åh, du har en ananas hat på. Ja, det er først opdaget nu. Du er dum. Jeg har bare kørt rundt med den her, på, jeg ved ikke hvor længe. Jeg har sat en lampe. Det er klokken 4 om morgenen, og vi har ikke fået noget søvn endnu. Tror du, det bliver god dag i skole i morgen? Jeg tror, jeg bliver helt vildt god. Må jeg dække over? Jeg er lige i gang med at tage tøj på. Jeg skal lige finde noget godt tøj. Prøv lige at tage tøj på igen, men. Åh, oh, den er helt vildt god, den der. Der er stor hund på din mave. Mhm. Det er en lige nu. Alle de seje har det på. Nej, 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 nej. Nu stopper det. Og se, hvordan du selv ser ud. Alle de seje har det tøj på, der. Det er det nye. Det hedder, hvad med løgn? Det er det nye. Og så lige et hundehalsterklæde. Så kører det. Det hedder løgn. Det er løgn. Det er løgn, det er løgn, det er løgn. Det er et fashion statement, der ved noget. Og nu spiser jeg en burger ind i dit hus. Du skal du slet ikke spise burger i mit hus. Du har en hund om halsen. Jeg synes, vi kan lige så godt droppe det der med at sove. Jeg synes, vi skal toppe til skolen og være super klar til næste dag. Fordi så, det får vi også credit for. Hvis læreren held for ser... Held for at være først i skole. Okay, øjeblik. Hvad? Har du husket din skoletask? Ja. Overhovedet ikke. Den, seriøst, den tager... Jeg skal også en skoletask på. Hvordan får man den? Jeg ved ikke, om man kan få et skoletask. Jeg har fundet noget andet, jeg vil købe. Du kan få noget over hovedet. Skat af. Jeg har noget over hovedet. Den kan vi ikke få... Den der... Yeah! Det kommer folk op til helst der. Equip. Kan vi equip? Jeg er allerede i skole nu. What? Jeg er bare gået ind. Jeg kommer også nu, mand. Der er halvanden time, så vi skal møde. Ja, det kan da være i god tid. Skolespil. Der kan man købe skoletøj her. You need to get to school. Hop on the school bus, which is now leaving for school. Hvor er du henne, El? Jeg er i skolen. Prøv at se mig. El, prøv at se mig, mand! Ja, hvad laver du, mand? Du står og hopper. Hvorfor er du den der på? Vil du have noget at spise? Hvad? Har du købt en madkasse? Jeg ved ikke, hvordan den virker. Værsgo, her er der er noget rød pizza. Rød bede pizza. Jeg spiser selv. Nom. Og så bruger jeg rød bede på dig. Det er simpelthen ulækkert, det der. Hvor har du fået det fra? Jeg har købt en madkasse. Hvor kan man købe den her? I den der inventory, og så gear. Inventory? Nom. Gear, go to shop. Skal der også have nogle ting her? Ja, også en soda. Du kan få en kappe og sådan noget. Nom. Ja, man kan få alle mulige fede ting. Hvordan får jeg en kappe? Jeg har fået rødbedepizza.
Ej, hvor meget koster kaffen? Jeg køber lige den. Jamen, det er pisse dyrt, det her. Kom. Jeg prøver at røde bedebrød i stedet for. Nom. Hvornår starter skolen? Hvad sker der? Klokken er 8. Sådan. Er det weekend eller sådan? Equip. Select skin. Oh, nej. Get the glass, or I'll tell your parents. Kom, kig til mig. Prøv at se mig. Må se dig. Jeg er synlig. Woo! Hvad er du synlig? Jeg har købt en synlighedskappe. Jeg er Harry Potter. Først et Harry Potter hus. Og nu en Harry Potter kappe. Og så når jeg dukker op, så er ananas på hovedet. Det er eddermame trick, der vinder. Det hedder man snyd, det der. Det hedder man snyd. Du kan da også, du kan også bare... Ej, sætter du bare lige der, mand. Jeg er jo synlig. Jeg fandt dig lige før. I have a question. No. Hvornår starter skolen, ja? Nu! Vi skal have madlavning. Yes, jeg har mand. Jeg har min magiske madkass. Jeg har bare hivet mad op den. Jeg tror, det er snyd. Ja. Hvad sker der med ham der DJ Fire-skelet der? Hvor er han henne, mand? Det her er min skvær. Okay, jeg vælger den bedste gryde. Den er gryde. Er det mest varm? Hvor er det henne? Har du fundet det allerede? Ja, jeg står i en gryde. Står du i en gryde? Jeg står i en gryde. Det lyder som... Er det sådan en Hans og Grete-hus? Ah. Så vil jeg komme ud af den med det samme. Malte synes, at det smager rigtig godt med el herovre. Han har fået et stykke med el. Jeg har fundet det nu. What's cooking in here? Det hedder nogle store gryder, det her. Ja. Det ligner mere sådan en potions class eller sådan noget. Elgebøf. Det kan ikke være en bøf. Man koger ikke en bøf. Kattekød. Hvad skal... Principal announcement. The boss for school is leaving now. Sådan. Jeg er klar. Let's go. Cooking is starting now. Okay, jeg skal være jeres lærer. Alle sammen. Jeg har taget en gryde. Det er min gryde, den her. Alle sammen, tag en ananas. Min gryde. Skal en ananas ud i skralden. Og så skal den ud i fine stykker. Vær meget omhyggelig. Og så smid det hele ud i skraldspanden. Så har I bestået. Det var den værste lærer, nogensinde kom gen. Så har I bestået. Ja. Du er den værste nogensinde. Okay, hvad skal gøre? Complete recipes by finding your ingredients and throwing them into the cauldron. Hvorfor står der vi sammen? Ja, åbenbart. Vi sammen, Mel! Vi skal få det. Jeg skal finde et æg. Jeg har et æg her. Der er en ost her. Jeg skal finde banan først. Der er banan herovre. Jeg tager osten. Hvad for en af vores? Det er vores, den der, ikke? Jamen, jeg har citronen. Skal have noget ost her, ikke? Jeg har gjort det. Og æbler. Skynd dig, El. Jeg er done. Jeg skal finde noget ost, det her. Jeg skal have æble. Du tog mit æble. Smut, bøf. Det er mit æble. Det var ikke mig. Nej, det var bare... Der er æg hernede. Bananas. Det blev mig med mærkelig suppe, det her. Hvad sker der for den der vice-inspektør der? Han vil hele tiden lokke os ud i en bus. Jeg kan ikke se, hvad jeg skal bruge. Jeg skal finde et... Der står, jeg skal bruge... Eller? What? Det behøver ikke være rigtig rækkefølge. Nu har det ødelagt vores mad, som alligevel er ødelagt, fordi vi putter æg i på den måde. Det er overhovedet ikke ødelagt. Det bliver en god suppe der. Kom væk! Ja, så finder man lige et æg. Det bliver vel hårdkogt med tiden, tænker jeg. På hylden. Så giv dig hylden, mand. Nej, jeg har nu. Altså, hvor meget skal vi putte i, altså? Meget. Meget. Jamen altså. Sådan. Finish. No, I'm Danish. Kom, kina. Hvordan kunne du få A+? Plus? Fordi jeg fandt 16 ingredienser. Nå, jeg er på et A nu, så er det lige meget. Ja, A+. Plus. Så nu er min samlede karakter op på A+, plus igen. Videnskab og engineering. Det er lige alien, det der. Okay. Her er oldtidskundskabsnørd. Bare har du set min kappe her? Det er videnskab, der vinder. Hvor den er den? Ikke hvor magi. Er den? Jeg er usynlig, jeg kan ikke se din kappe. Det er det. Har du set min usynlige kappe? Nej, det har jeg ikke. Præcis. Sjovt nok. Science. Malte siger follow me. Jamen, jeg vil ikke udenfor Malte. Jeg ved ikke, eller er det ned? Jeg vil ikke følge efter Malte. Jeg ved ikke, hvor han logger mig hen. Jeg har fundet det, kom kid. Jeg har fundet har det. Ja. Hvor var det henne? Det var på gangen. Det var på gangen. Jeg har også fundet det, mand. Hvorfor kan du ikke finde det, kom kid? Det var på gangen. Ja. Ellers sætter du bare ned. Det er mit bord, det der. Sætter du bare ned og slap helt af.
her. Jeg sidder ned og slapper af. Toderen. Nej, få den kappe af. Hvorfor? Okay. Du kan ikke bare være syg. Jo, jo, så kan jeg kaste ting på tavlen, og så lige det, så bliver jeg usynlig. Jeg ved, hvad jeg det kan jeg da i hvert fald. Tror ikke, man behøver at trykke go, når man er der. Det ved jeg ikke. Okay. Igen skal vi slå alien. Vores eneste mål lige nu er at slå alien. Okay? El, kom tilbage! Ja, fam. Det, det er åndfag. Malte, han prutter på os. Det er klamt. Så jeg har SARS igen. Metal parts are scattered around the entire school. Collect as many as you can for the red team. What? Jeg er blå. Jeg har fundet en. Er vi på hver vores hold? Er de rundt omkring skolen med det, sag? Ja, du skal ud. Ah, det er okay. Jeg er med. Der er ikke nogen herinde. What? Er jeg fundet de første 50, mand? Det er jeg også. Jeg er helt vildt god til at spille. Er også mig. Jeg er sikker på, at jeg får et stort, fedt D. Det tror jeg også. Jeg er allerede på et A-plus igen. Ja, jeg er god med dig. Var du jo nogensinde væk fra et A-plus, da? Ej, kom, Keen. Prøv at se, hvor mange point jeg skaffer folk. Og den der. Det her, altså hvis ikke rødt hold vinder på grund af, kom, Keen, så ved jeg ikke, hvem gør, hvad jeg gør. Fordi er du sindssygt fedt og meget stof, mand. Hold nu helt op. Hold nu magle. Som hallo, jeg skal have nogle flere af de her, kom, Keen, mand. Der var noget der, der var guld der. Det var sindssygt godt. Der er en god idé dernede, hel. Prøv at se, vi har 835 point. Nu har vi 2.000 point her. Snyder. Hashtag kom, Keen vinder. Hashtag ikke snyder. Hashtag kom, Keen vinder også denne her. Snyder. Ej, hvor der meget her, mand. Wow. Nej. Han tog den foran. Der var meget helt. Jeg skal have det her. Kom. Finish, mand. Hvad er det for noget? Red team wins. Det er sindssygt team dårligt team stil, det her, kom, Keen. Jeg fik A minus. Og jeg fik flere point end dig. Jeg fik... Jamen, vi vandt. Det er lige meget. Jeg samlede flere point end dig. Jeg siger det bare. Vi nej, vandt, matematik. Kom, Keen. Vi er fri nu, kom, Keen. Nu er vi fri. Vi er overhovedet fri. Fordi inspektør Discohamster, han er inviteret til solbadning hjemme i hans parcelhus. Hvorfor har jeg ikke fået den invitation? Jamen, det er kun de her ekstra kloge, der får den. Det passede med mig, ikke? Jamen, det er også fordi, du har sådan en mærkelig form for fashion på. Din mode er ikke så rigtig. Den er ikke spot on. Der er ingen ananas. Det er ikke noget, der hurer ham. Jeg siger det bare. Ja, jeg ved bare, sidste gang vi havde matematik, der var du helt vildt dårlig. Jeg var ikke dårlig. Det lakkede, kom gang. Du var helt vildt dårlig. Hvad er der derinde? Vi har fået en karma af Malte. Ved jeg ikke, hvad jeg gør. Det vil jeg også. Jeg er meget glad for den. Åh, det er danselokale igen. Det har vi prøvet. Det var du heller ikke god til. Jeg er lige nede på sygeplejersens kontor og blive varet her. Blive varet? Så jeg holdt op, du vejer meget. Ja. Ej, du er en hel el. Kom, vi skal op foran el. Ja. Vi skal op foran og være. Hvad sker der for ham der viceinspektøren Malte der? Er han viceinspektør, du? Ja, så hvad skriver ham der? Hi losers, it's time for math. Damn. Satan i med dårlig stil, det der, mand. Vi skal regne hurtigt en el. Det er det eneste, der er vigtigt her. Er det det eneste, der er vigtigt? Alien, han skal bare... Han skal bare have en god karakter. Okay. A plus. Jeg tror ikke, jeg er forkert. Yes! Allerede nu foran. Okay. No. Yes. Den her gang, der virker den til at tage ned, den her. Det er nye regnestykker. Sindssygt godt. Det er overhovedet ikke nye regnestykker. Hvad? Hvorfor er det ikke det? Det er overhovedet ikke nye regnestykker. Det er helt nye regnestykker, mand. Det er helt nye regnestykker, det der. Det kan være, vi ikke har de samme. Jeg har 15 minus 5 plus 7 lige nu. Hvad har du? Det har jeg også. Nå, okay. Har vi da også de samme? Du bare slapper helt længere. Jeg er helt rolig, mand. Lad os se her. Løs. Nej, jeg er rigtig forkert. Nej! What? Hvad fik du det til, da? Jeg har skrevet 22. Jeg skulle stå 23, jo. Ja. Så får kom Keen ikke topkarakter i den her. Det er da helt sikkert. Ej, det er skrald. Nej.
det kan ikke passe. Alien vinder os i noget som helst i dag. Det er gået så godt. Nej, det kan være, at jeg taber den her. Hvordan kan du tabe den her? Nej, den tabte jeg ikke. Det var heldigt. Det kan være, jeg vinder på tid. Det, der er ikke noget med tid det her, mand. Jo, for man får bonus for jo hurtigere man gør det. For ikke at tænke sig om, er fedt, mand. Det må give minuspoint. Dummel! Hvad sker der her, mand? Lad os se. Sådan. Jeg har gjort det igen. Jeg har gjort det igen. Det er det. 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 Jeg ved altså, når du er færdig, når du siger det. Det er det. Det er det. Ja. Nice. Great. Hvorfor fik vi ikke? Jeg har 6. Jeg har svaret forkert på en, men jeg fik stadig samme karakter som dig. Seriøst, jeg synes, det er dårligt, man bliver belønnet for ikke at tænke sig om herinde. Det jeg synes var jeg bare så hurtig, mand. Det var bare ej, så er det frokost, Kim Kien. Men El, ja? Vi startede med en frokost. Skal vi også slutte af med en frokost? Det skal vi da. Hvor kan vi spise frokost den? Det ved jeg da ikke, mand. Jeg er ny på den her skole. Jeg spiser frokost her. Jeg fik en karma, Malte. Jeg har også fået en karma, Malte. Jeg har en magisk madkasse. Okay, jeg spiser bare frokost i danselokalet så. Det er fint nok. Okay, jeg ved ikke. Jeg kommer ned til dig og spiser frokost. Vi må godt nyde vores medbragte mad herinde. Her. Ja. Ej. Hvad skulle det være? Så er der kylling, ikke? Det er lækkert. Nom. Der er flere, mand. Om alt det danser bare. Men tusind tak, fordi I så med alle sammen. Hvis I kunne lide det afsnit, husk at føre et like og skrive gerne, hvad I bedst kunne lide. Og I må også gerne skrive hashtag Alien1, Comkeen 0. Så bliver vi rigtig glade alle sammen. Også men man må ikke løbe. Jeg er ingen af os, der løber. Og så ses vi bare i en anden super fed video. Oh, ja, yeah, baby.